Jeg arbejder på Operation Dagsværk på min skole. Horsens Statsskole. Jeg er lige på vej ned i kantinen med noget affald og lidt. Operation Dagsværk, det er en organisation, der blev stiftet for okay mange år tilbage. Og det er en organisation, der tager udgangspunkt i, at unge skal hjælpe andre unge rundt omkring i verden. Og i år, der går alle pengene til et land i Afrika, der hedder Sierra Leone. Jeg arbejder for skolen her og på at hjælpe eleverne med sådan noget skolearbejde her. Og det gør jeg, fordi at der er en organisation med OD. Og så tænker jeg bare, at jeg kan bare bruge min onsdag på det, i stedet for at køre i skole. Det kommer til en god sag, og vi har alligevel fri fra skole, så ja. Så det er sjovt og hyggeligt, og vi er på hver sådan en biler. Det ligger herinde på bordet. Skal jeg pakke det op? Nej, det er ikke. Det må du selv gøre. Vi kan godt bare bruge til sommer, når vi kører... Vi arbejder i dag for at tjene penge til Sierra Leone. Og vi rydder op her i dramarummet med kostymer. Ikke bare, altså det er jo også det der med måske ligesom at lægge fokus på, at det er jo ikke bare andre mennesker, altså det er jo ikke bare sådan sultne børn i Afrika, som man måske godt kan have lidt svært ved at relatere til som ung i Danmark. Det er jo andre unge mennesker, altså på vores egen alder rundt omkring i verden, som vi kan hjælpe med nogle ting, som vi også skal forholde os til i vores egen hverdag. Vores arbejde her på skolen består primært i, at vi har prøvet at få så mange som muligt til at gerne og ville hjælpe med at arbejde på OD i dag. Og få så mange som muligt til ikke bare at holde en fridag i dag. Og det er der heldigvis rigtig mange, næsten 250 elever fra vores statsskole vil gerne hjælpe i år. Og det er en kæmpe stor forbedring i forhold til sidste år, hvor der kun var omkring 80, tror jeg, der arbejdede på OD i dag. Og vi har det helt vildt sjovt, og vi kan godt lide at støtte en god sag, og så hygge os med det samtidig.